Hej, jeg vil gerne vise dig UCN's nye helpdisk. Så ved du nemlig lidt om, hvordan den ser ud, når den får rigtig premiere i uge 51. Den er meget overskuelig og dermed nem at bruge. Her klikker du, når du skal lave en ny sag. Her skriver du kort, hvad det drejer sig om. Her vælger du sagstype, og det her må siges at være en fejl. Her vælger du kategori, og det her det er fejlmelding af hardware. Og her vælger du nummeret for eksempel på din PC, det er det jeg finder her. Og nedenunder her har du mulighed for at vedlægge en fil, det kunne være en fejlmeddelelse af en slags. Og i feltet nedenunder beskriver du problemet. Til sidst trykker du på kuverten nederst her, og så bliver din sag sendt til helpdisken. I uge 51, når helpdisken har premiere, viser vi meget mere blandt andet om, hvordan du finder helpdisken og hvordan du logger på.